Så er vi kommet til Classic Race i Aarhus. Solen skinner, der er masser af mennesker. Vi skal køre et byløb i DST, som jeg glæder mig rigtig meget til. Det er altid sjovt, når der er en masse beton. Det gør det svære for kørende. Det gør det super sjovt, super spændende for publikum. Og det er nemmere for dem at komme til at se en masse race. Første træning gik faktisk rigtig godt. Vi kørte ud og havde planen om, at vi faktisk bare lige skulle køre ud og tjekke bilen, om den var okay. Og det var den, og jeg var tredje hurtigst, selvom vi havde bare kørt og tjekket bilen igennem. Anden træning var vi hurtigst af alle, så det tegnede rigtig godt til tidtagningen. Men desværre i tidtagningen, så tænker jeg for meget, og tænker, at jeg ikke skal have skidt på dækkene. Så på min hurtige omgang, der kører jeg ud i midten af banen, i stedet for at holde mig inde til højre, hvor det ligger lidt skidt, hvor vi plejer at køre. Men det er om morgenen, så jeg vælger at køre ind og passe på min dæk. Men der er så et bump i asfalten, lige præcis hvor jeg skifter gear. Der er det bump, så bilen den ryger af banen. Faktisk hvor det går lige ud. Så det er super, super ærgerligt, og bilen den bliver ødelagt rigtig meget. Vi havde heldigvis 6 timer til første heat, men når man har været hurtigst og virkelig følt, man havde endnu mere at give af, så er det ærgerligt, at man skal starte sidst, specielt på en bybane, for det er stort set umuligt at overhælde. Nu har jeg hørt rigtig meget om racerbiler. Nu står vi ved to her, Roskilde Racing Teams, to biler. Vi har min her til højre, og det er en 4-cylinder 2.0 turbomotor fra Renault. Og ved siden af har vi en 6-cylinder 3.5 liters motor fra Nissan, som er den nye model. Så de er ved at gå fra den 4-cylinder og komme over i den 6-cylinder. Vi har en rørramme, som selve bilen er bygget op om. Vi har her vores sæde, et rat, en knap på rattet i den her bil, det er radioen. Så der er ikke så meget for køren at holde styr på, som jeg er vant til, så det er dejligt. Vi har nogle forskellige til regnlys, vi har noget varme i ruden, vi har noget visker, vi har en blæser til vores olie, og vi har en blæser til vores vandtemperatur. Så har vi en gearstang. Min, det er den gammeldags måde, hiver tilbage, så skifter den op i gear, skubber frem, så skifter den ned i gear. Over på den anden 6-cylinder er der paddle shift op på rattet, ligesom jeg er vant til. Men jeg synes faktisk, det er lidt fedt at køre med det her old school. Der er en kobling i bilen, vi bruger den faktisk kun til at sætte i gang. Når først bilen triller, så hiver du bare, eller skubber du bare. Så har vi her noget, som jeg ikke har haft i mine andre racerbiler. Et passagersæde, så det er muligt for mig at give publikum, det er muligt at give mine sponsorer en tur ved siden af, så de kan se, hvor meget jeg egentlig laver, og de selv kan blive påvirket for de her G-påvirkninger. Mekanikerne, de kæmpede og kæmpede og kæmpede, og de gjorde et fantastisk stykke arbejde. De nåede at få bilen helt klar. Kører først heat, hvor jeg kører hurtigst til tid i hele løbet. Jeg får kørt mig op fra en 21. plads og hele vejen op til en 8. plads. Så det er den placering, jeg starter til i løb 2. Og løb 2, det gik udmærket efter omstændighederne. Jeg får en god start, vinder en placering på det. Men efter starten, der overopheder min motor, og min effekt, den forsvinder fuldstændig. Så når jeg kører ned ad langsiden, selvom jeg får en rigtig god udgang, så trækker de forankørende 4 vognlængder fra mig, bare ned ad langsiden. Og det er ned ad langsiden, du kan gøre klar, og så bremse inden om. Når jeg er så langt væk, så er det umuligt at lave en nedbremsning forbi.
Mikkel er en i virkeligheden en ung kører, men som har udviklet sig sindssygt meget de sidste mange år her. Han kører klogt. Altså, han er ikke aggressiv, og han laver ikke nogen dumme ting. Det uheld, han havde i tidstagning, det var uheldigt. Men han laver ikke noget over i. Han virker efter ting som, når han gør noget. Kæmpet med at prøve at løse det her problem med temperaturen, så det var rigtig spændende, at vi skulle se, om det virkelig virkede, og hvis det virkede, så vidste vi, at vi kunne køre op og virkelig måske true helt op i top 3. Men det nåede kun lige ud af pitten, da vi skulle lines op inden vores opvarmningsomgang, så gik trækakslen så på bilen. Så det er super ærgerligt, så den kunne ikke køre videre, så jeg måtte trække sin. Og op på ladet af en falkbil, og så er jeg blevet skubbet herned i teltet igen, så jeg har ikke svedt, jeg har ikke drejet på rattet endnu her i tredje heat, så det er super ærgerligt. Så jeg glæder mig bare til at komme bag rattet i en racerbil igen, hvor forhåbentlig kan give revanche. Vi har været hurtigste i den her weekend med overskud, så det er super ærgerligt, at vi ikke har kunne omsætte det hele til vores fordel.